Forsyningssikkerhed er alfa og omega. Det ved vi hos Linde Gas. Vi leverer industrielle og medicinske gasser, ofte ilt og kvælstof, til store danske virksomheder. Vi har bygget den her nye gasfabrik og tredoblet vores kapacitet i Danmark. Her sikrer vi deres produktion. Og for at skabe endnu større tryghed, har vi bygget en ny gasfabrik, faktisk Danmarks største af sin art. Det betyder, at til enhver tid kan vi sikre, at gas kommer ud af anlæggene som vand ud af hanen. Så ved at vi har en lokal produktion, der er tilstrækkeligt stor, så sikrer vi en ekstrem høj forsyningssikkerhed for alle vores kunder i Danmark. Med den nye fabrik pumper Linde Gas væksten endnu bredere ud i Danmark. Gas kan anvendes rigtig mange steder til rigtig mange processer, og mange af de nye og mere specialiserede teknologier, som virksomhederne bruger, de kræver gas. Så det er bare ekstremt vigtigt for, at Danmark fortsat kan vokse. Vi har sammen med kunderne i mange år udviklet applikationer, som gør, at de kan optimere deres processer og skabe nye produkter. Og det er, som også vores tankbil viser, making our world more productive. Vi står på skuldrene af gassens forfader, tyske Carl von Linde. Han udviklede teknikken, der køler ilt og kvælstof ned til ca. 200 minusgrader, og her bliver gassen flydende. Stort set alle gasfabrikker anvender i dag denne teknik. Her på fabrikken nedkøles luften, til den begynder at blive flydende i en varmeveksler via et kølekredsløb, hvor en delstrøm af processen udtages, komprimeres, køles og ekspanderes. Vores nye fabrik er inspiceret og godkendt af mange parter, blandt andet myndigheder, fødevarevirksomheder og farmaceutiske virksomheder. Og det stiller store krav. Der har været en stor begejstring for at se sådan et nyt site som det her, og de har været meget imponeret over både det tekniske og det kvalitetsmæssige niveau, vi holder her. Mange af de her kunder vil gerne have gas med det samme fra en ny fabrik, lige så snart vi er oppe at køre. Men i og med det er til hospitalerne, leverer vi rent faktisk lægemidler herfra, og på den måde så skal vi have Lægemiddelstyrelsen omkring og godkende siten, inden vi kan gå i gang med at levere til dem. Og det samme gør sig gældende for den farmaceutiske industri, og derfor skal de også omkring hver især og godkende vores fabrik, inden vi kan begynde at levere derfra. Vores gasser bruges for eksempel til at producere lægemidler, rense spildevand, fryse levnedsmidler, samt svejsning og skæring. Og da coronakrisen krassede mest, omstillede vi produktionen til at lave mere ilt til danske hospitaler. Med vores nye gasfabrik er forsyningssikkerheden endnu større. Også til nye virksomheder i morgen.